DNA-sekvenser fra 2 forskellige personer. Heroppe har vi person 1, og hernede har vi DNA-sekvensen for person 2. Pilene viser, hvor restruktionsenzymet går ind og klipper DNA-sekvensen. Så nedenunder ser vi altså, hvordan den har klippet den første DNA-sekvens op, og hernede ser vi, hvordan den har klippet DNA-sekvensen fra person 2 op. Som det kan ses på figuren, er der forskel på, hvor restriktionsenzymet har klippet de forskellige DNA-sekvenser op. Den er for eksempel meget længere hernede, end den er heroppe, og det kan skyldes, at genkendesekvensen er ændret på grund af det, der kaldes SNP, og det er nemlig den naturlige variation, hvor et basepak kan være ændret via mutation. Det, der gør, at de forskellige stykker har forskellige længder, og det kaldes derfor restriktionsfragmentlængdepolymorfi. Og det betyder altså dermed, at længden på de forskellige DNA-sekvenser er forskellig fra individ til individ. Det er også grunden til, at man kan bruge det i hvis man skal finde DNA fra en mistænkt fra et gerningssted for eksempel, og så kan man putte det i en gel-elektroforese. Og her ser vi, at person 1 og 2, det er de DNA-sekvenser, der er fundet fra gerningsstedet. Og 3, 4 og 5, 6, det er så DNA-sekvenser fra forskellige mistænkte. Og det ses, at personen fra gerningsstedet har samme DNA-sekvenser som person 5, 6, og det ses her og her. Og derfor så kan vi altså konkludere, at person 5, 6 må være morderen, da parret ligesom matcher det fra gerningsstedet. Ja, for de forskellige DNA-sekvenser, det er altid den korteste, der vil komme længst, da de har lettest ved at komme igennem gel-elektroforesen. Og derfor vil man så derfor kunne se, hvordan de forskellige længder kommer frem i gel-elektroforesen her.